Den er god vinduesplads. Så sker der bare ikke noget. Så er det bare Danmark. Nej, okay. Det er du godt nok ikke særlig god til, hva'? Sådan. Du får meget, du med. We are now going to Denmark. In Ireland. Hej, godmorgen, og godmorgen. Velkommen til min penthouse. Hvis du bare træder ind her, så lukker jeg lige døren. Så det første, vi ser, det er vores køkken. Er en helt vildt moderne stil køer. Ja. Her er vores spisebord. Det er ikke lige her, vi spiser, men det er, hvis man skal have et stykke chokolade. Så er det meget godt at sidde her og spise. Vi har vores stue med det flotteste sofa. Til right side har vores fjernsyn. Det er et 70-tommer fjernsyn med alle de bedste kanaler på. Så har vi vores king size master bedroom. Det er altså virkelig, vi har sådan en kæmpe seng. Og med et ikke dobbelt dyn, men en trippel dyn. It's very, very big. Og både vores værelse og vores stue, der kan vi komme herned. Jo. To the balcony. Det er vores view. Det er very nice. Og vi har udsigt til Teide. Tror jeg, det er tæt. Og det har været i udbrud for en uge siden. Så det er sådan lidt green. Og der er det house på den anden side herovre. Der har vi bare alle. Ja. Så vi skal op og klare for en Vi skal... Hvad er det, vi skal nu sådan? Åh. Oh. Look at this view. Nå, hvad er det, vi skal i dag? Den er, vi skal ned til busstoppestedet, eller en busstation. Hvor vi skal købe nogle, fundet ud af, hvordan vi kommer rundt. Det bliver fedt. Det er vores hotel. Hvad hedder det? Hotel Agalias. Det er skuddet sponsored. Nej, det er det ikke. Vi har valgt det her hotel, fordi vi synes, at det var meget sådan med bjerge rundt omkring. Og vi valgte også bjergeudsigt fra vores hotelværelse. Og så kommer der ligesom havudsigten her, ikke? So this is the hotel. Så er der pool. Er du tilfreds med hotellet? Ja, meget, meget frisk. Hvad laver vi nu, Maria? Vi er nede til en skov. Ej, hvad hedder det? Var det en park, det her? Er det her park? Ja. Det er en meget tør park. Det er noget andet, end hvad vi ser hjemme i Danmark. Der er en legeplads. Hvor er vi på vej hen? Hvad hedder det nu? Gå ned og svøm med klipper. That's what we're gonna do. Vi skal bare lige gå derned. Men det er sindssygt flot. Det er faktisk meget spændende, fordi det er allerførste gang, at Maria hun skal ud og gå sådan nogle ture her. Men hun klarer det virkelig godt, vil jeg bare sige. Vil du klare det godt? Det skulle man se. Det er lidt ærgerligt, at man ikke kan se sig selv. Det kan man her. Jeg kan ikke engang se mig selv, fordi der er så meget sol. Noget, der er mega fascinerende her i Tenerife, det er, at der er fire ben. Vi bliver enige om, at der er lige så mange fire ben, som vi har flyver hjemme i Danmark. Og man kan også bare se, at sådan, hvad er noget, vi ligger lige dernede. Og så regner vi med, at vi har søgt lidt på nettet og set lidt inspiration for video. Hvad der ligesom var at se på Tenerife. Det eneste er, at vi er jo i nord, og så var mange ting det faktisk nede i syd, som vi gerne ville have set. Men de ting, der så er omkring nord, det er der, vi tager hen. Så nu tager vi ned til det her sted, og så ser vi, om vi kan bade. Det kunne vi i hvert fald tage badetøj med. Ej, hvor er der mange gudsmål. Jeg går bare ind i gudsmål. Så vi kommer helt derfra. Derfra. Let's go. A few moments later. Har vi det godt? Ja, det er godt. Lidt varmt. Ja, det er lidt varmt. Vi har også gået ret langt, og vi skal også gå hele vejen op igen. Ja, men det bliver spændende. Jeg ser ikke frem til at gå tilbage. Det gør jeg. But it's worth it going down here. Uanset hvad. Ej, så flot. Okay, så vi har fundet vandet.
Det er så flot. Det er virkelig, altså det er god turen worth. Så har vi lige været ned og, og bade. Altså, vi er jo ikke rigtig kommet i på grund af, at der var alt for meget strøm. Men vi prøvede i hvert fald. Og virkelig høje bølger. Virkelig høje bølger. We got this toad dipping. Got our toad. Toad toes. My toes. Toes dipped in the water. In the water. Det var okay. Det var... Men det var for stærkt strøm. Det var flot sted. It was the view worth. Har du set den her film lige mere? Den er vildt tegnet. Yes. Under pres. Sagde du før, at til at han har mad? Fordi at vi er meget sultne efter den lange gåtur, som vi gik før. Jeg svedt rigtig meget. Skal jeg have noget til at få mad? Ja, jeg har haft en pizza, og Marie har haft en pasta. Men vi ved ikke helt, hvad der er på. Fordi at det står på spansk. Og vi kan i spansk. Over and... Hvad er planen for i dag? Hvad er det? Let me show you guys. Come on. Vi skal gå. Altså, vi skal gå hele vejen derop. Jeg skal gå hele vejen derop. Vi skal gå lige herfra. Hele vejen op til toppen. Ej, det er bare for sjovt, jo. Vi skal med bussen nu, og så skal vi med en lift op til toppen. Vi ses senere. Vi kommer desværre ikke til Tejde den her dag. Ja, da der simpelthen var lukket, og vi kunne ikke komme derop, som ellers var planen. Dog så tager vi afsted alligevel, men vælger at tage en anden busrute, så vi stadig kommer op i bjergene, der ligesom var bag vores hotel. Så vi tog en times bustur og endte op i sådan et rigtig hyggeligt sted, som I kommer til at se nu. Nå, Geo, kan du lige give en update på, hvad planen nu er? Planen den er, at vi skal enten til venstre eller til højre. Vi befinder os ved La Caldera. We've been on such a nice adventure today, guys. We're switching over to English channel now. So hello, guys, and welcome back to this channel. Today, we're walking the roads of Eor La Caldera in the mountains, 1,000 meters above the sea level. We are currently walking down into the woods. Now, there are three things you might expect in these woods. Yeah? And one of them is clouds. Clouds? Actually in the clouds. De lige slår en halv time ihjel her, så vi laver lige lidt sjov. Thank you.
Hey. Imagination every single day. Cause I got a lucky imagination. Det går faktisk ekstraordinært rigtig godt. Der var bare et fireben igen. De her fireben, det er nok dem, vi har set flest af på den her tur. Prøv at der kommer regn snart. For det er vejret lovet. Men det er stadig varmt. Det er stadig dejligt. Det har virkelig været varmt i dag. Det har spændt good weather. 25 grader solskin almost the whole day. Og alligevel ikke blevet rød endnu. Faktisk også lidt, det er sådan lidt farligt, det vi har lavet. Fordi herovre, der står der no entrance. Men jeg tror i hvert fald, vi har set 30 mennesker gå her. Det er nu sådan. No entrance. Det her, det minder mig om en zoologisk have, hvor man går og ser på sommerfugl. So pretty! Vi er ankommet til Puerto de la Cruz ind i centrum, hvor vi har tænkt os lige at få en bid mad. Og det har vi tænkt os at gøre med en lille udsigt i hvert fald. Det er altså... Det er en luksus. Det er en god øl.